Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Fortnite Zero Build, og det bliver mega fedt. Nå, skal vi se om vi kommer ind. Der kommer vi. Jeg så godt lige at teknisk det også. Nå, hvor skal vi lande hen? Lande mange steder. Altså, vi har både landet Seaport, der landede jeg også nogle gange. Prime City, men jeg glemte også landet. Ja, det er. Altså. Men vi lander der. Så kom musikken. Ja, what? Hvad er det der? Det er bare... Ej, det er nok klart bare det blå våben i stedet, for det er bedre. Jeg vil høre personen. Åh, nej. Fuck. Der. Og næsten. Kom. Altså, han laver ikke. Hvorfor skulle jeg have en god på? Holy shit! Det var fandme heldigt, det der. Undskyld, hvad. Nå, så røg mit held nok også resten af det hele. Nå, det skal vi bruge. Ja, også jeg vidste ikke sådan mega god våben, eller jo, vi har lige fået et godt våben. Hvad fanden laver jeg? Jeg har lige købt en gun for 200 guldbar, og så er jeg byttet den ud med en anden en. Kæft, hvor var det dumt. Det kalder jeg for spild af guld. Der bliver også lige meget nu. Det er sket og sket, gjort og gjort. Nej, en chest. Og en lortegun. Shockwave. Holy shit, jeg får højt op. Woohoo! Woohoo! Se en fed. Den er for sej. Jeg har ramt fedt. Det er ikke hvad det er, jeg bør nemlig. Jeg har også fået en sniper. Kan jeg ramme? Skal du for alle de har, eller har de der skidt? Okay, jeg er blevet sniper.
så fik lorteloot i det. Det er simpelthen loot meget godt ud. Aktionschef. Fedt. Og lorteloot. Men så lorteloot. Jeg se nu. Lav mig og skyde og ramme. Ramme 90. Vi prøver sådan, at vi kan headshot ham. F4. Der ramte ikke. Ramte heller ikke. Prøv lige sådan, at vi kan headshot ham. Kom nu. Prøv lige sådan, jeg er ikke kan headshot ham. Nu skubber. Nej, en lille gun, fedt. Det er også lidt bedre nu. Så kan vi komme lidt hurtigere derhen. Så går vi op her. Kom vi op. Er det en... Er det en Diamond Chest, jeg spotter? Tror jeg, man sendte den der. Fedt. Yes, Diamond Chest. Fedt. Det var godt. Og jeg fik noget rigtig godt loot. Det skal jo lige komme klart, hvis jeg er mega lucky. Jeg føler selv, at jeg er mega lucky til det. Altså, jeg kan selv forstå det. I Brawl Stars er jeg lucky. Fortnite er jeg lucky. Altså, kan jeg være lucky flere steder? Mit PUBG, det er jeg slet ikke gjort. Overhovedet ikke. Bare her. Jeg tror ikke, at jeg har været en del af. Næsten. Freaking bot. Jeg tror, det var en person. Så lige prøve at gå. One. Ja. Vi ses. Hej hej.